Så er det jo ufatteligt dumt at dele de data med andre. Det, er jo, det vil man ikke gøre i gamle dage. Nu deler vi det med andre, fordi vi bruger andres IT-løsninger. Og det er måske, det er der nogen, der ikke tænker på. Du har nemlig helt ret. Hvis det var fordi, at det var noget, vi ikke kunne lave selv, og vi havde behov for det, så giver det mening, ligesom man importerer andre varer fra udlandet, fordi man ikke selv kan lave dem. Så giver det super fin mening. Men det er ikke tilfældet her. Vi kan godt selv lave det. Vi kan selv lave Selvom du ikke regner, indregner den værdi, data om eksempelvis de her skolebørn, selvom du ikke indregner den værdi, vi forærer Big Tech der, så vil du sikkert også kunne gøre det billigere. Hvis du regner det med, kan du helt sikkert. Det er ekstra trist, hvis vi også viser vores skolebørn det som et, et godt eksempel i gåseøjne. For det mener jeg ikke, det er. Og hvis vi stemmer de her platforme og opfoster børn lige fra de små til, at det er sådan, man gør, så får vi jo et endnu større problem. Velkommen til Cybersundhed, når teknologi møder mennesket. I dag har vi besøg af Tobias Fonsmark. Tobias, han er stifter af virksomheden Semafor, og så er en medarrangør på en af Nordens største udendørs IT-festivaler, kaldet Bonhack, som ligger på fyn. Tobias tror på, at open source IT er det bæredygtige og sunde valg for mennesket. Og det er også det valg, der skal gøres i stand til at tage magten tilbage fra Big Tech. Som andre ord, lad os tage magten tilbage med open source og give os frihed som mennesker i en yderst digitaliseret verden. Husk at like og subscribe, så vi kan få vores gode budskab ud til netop hele verden. Hvordan, bygger man, hvordan kan man overhovedet bygge noget uden Big Tech i dag? Der ligger en præmis i dit spørgsmål, som jeg ikke helt forstår. Fordi, men altså, folk tror jo i dag, at, at IT er det samme som Big Tech. Hvis folk tænker IT, så er der mange, der tænker, om det er nok noget med Apple eller Google eller, mm. eller Microsoft eller sådan noget. Ja. Og det er det jo øh, overhovedet ikke. Altså, det er selvfølgelig også et eksempel på IT. Men mm. IT er jo øh, primært noget, vi selv kan lave. Ja. Hvis du spørger mig. Og det vil sige, at... Øh, hvis man har øh, øh, strøm og noget netværk og, og sådan nogle ting. Øh, så er det til at øh, installere nogle server med nogle operativsystemer og nogle applikationer, og, og er det på ingen måde umuligt. Men det grundlæggende i det her, det er nok, at præmissen den er anderledes for dig, end den er for andre. Så når du næst stiller spørgsmål, hvordan kan det overhovedet lade altså sig gøre, så siger du at præmissen omkring spørgsmålet er uforståelig, fordi. Selvfølgelig kan man da lave IT uden Big Tech. Altså Danmark var jo en, en IT-supermagt indtil måske midt 90'erne eller sådan noget. Og nu har vi ligesom, at vi vil ved at afgive det, og har afgivet det i, i mange år, skridt for skridt. Så jeg kan godt forstå, hvis man er nødt, Det er vi to ikke, men hvis man er vokset op i dag, eller inden for de sidste 20 år, så tror man måske, at IT er noget, som findes i nogle udenlandske Big Tech-virksomheder kun. Det tror jeg, de fleste tror. Altså ligesom, at de fleste tænker, at jamen, internettet, det er Google. Så ja. Man skal ikke på internettet, man skal lige google det. Det lyder lidt trist, synes jeg. Ja. Altså det er internettet... Um, altså internettet trives bedst, hvis der er mange små aktører. Hvis man ender med, at, at uh, der er nogle få store, så er det jo slet ikke noget internet. Altså så er det jo, så er det jo en helt anden tankegang. Det er ikke der, vi skal hen med internettet. Og hvad, altså, hvad mener du med det? Fordi, hvorfor siger du, at, at Google ikke er internettet, og Big Tech ikke er internettet? Øh, eller at hvis det kun er det, er det trist? Altså internettet går ud på, at man, havde, at man har flere netværk, man, man kobler sammen til et internet. Altså, ja. øh, og øh, hvis, øh, hvis det ender med, at vi alle sammen bliver klienter til øh, den samme løsning, øh, så har vi ligesom tabt alt det øh, på gulvet. Det var ikke meningen, at man skulle have er ligesom en computer i gåsøjne, som alle kobler op til. Det vil, det vil øh, give en for, alt for stor magtkoncentration, og vil øh, ikke være særlig gunstigt. Og er det ikke den situation, vi er lidt af i dag? Ja, det er den, vi er, vi nærmer os med hastige skridt. Der er jo nogle firmaer, der driver deres IT selv, og har forstået, hvad man kan gøre, og, og så videre. Men du har da ret i, at den generelle tendens i dag er, at... Øh, at øh, man øh, nedlægger sine server og går, går i skyen, som det så flot hedder. Mm. Øh, altså skyen, det er, jo bare et, øh, det er jo bare nogle andres computer, men, men det er det, man kalder det. og øh, Så jo, det er den retning, vi går i. Det er den retning, vi går i. Og grunden til, at vi sidder her, Tobias, det var jo fordi, jeg ringede til dig, og så sagde vi, øh, hvordan går det? Og så, sagde vi, øh, så sad vi lidt og snakkede frem og tilbage, jeg sagde, hvad du lavede, og så sagde du, jamen jeg vil også gerne lige fortælle, hvad jeg lavede Jacob. Og så fortalte du mig, at du havde været inde i Folketinget. Og der havde du været inde og snakke om netop Google og netop Big Tech. Og præmissen om, at jamen, Big Tech er lige med skolerne i nogle tilfælde. Og det forestiller mig også er lidt trist i dine ører, at skolerne er Big Tech. Ligesom internettet er Big Tech, eller internettet er Google. Så er skolerne også ja. Google. Altså, der er en ekstra dimension der, der er ekstra trist, fordi øh, en ting er, at, øh, at det er en, en lidt forkert kikset måde, vi gør det på. I det hele taget, også når det kommer til virksomheder og offentlig drift og så, videre, så videre. Men det er ekstra trist, hvis vi også viser vores skolebørn det som et, et godt eksempel i god for det mener jeg ikke det er. Og hvis vi blåstemter de her platforme og opfoster børn lige fra de er små til at det er sådan man gør så får vi jo et endnu større problem. Altså, så bliver det, det gør det ikke nemmere for os at øh, rydde op bagefter og, og gøre det på en bedre måde. Hvis vi, hvis vi viser børn fra de helt små, at øh, man bare skal øh, bøje sig for, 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 big tech. Og det er det, vi gør? Det er til synligheden det, vi gør. Hvad var det, du var inde og om inde i Folketinget? Altså, jeg snakkede lidt om noget andet, end jeg egentlig var... Altså, måske snakkede jeg lidt om noget andet, end jeg, end jeg var inviteret. Mm. Til ja, det sker sker. Altså det det gik ud på egentlig, det var øh, jeg er ikke jurist, så der er nogle af de her øh, elementer jeg ikke kan, sikkert ikke kan forklare helt som de bør. Men grundlæggende set så er der jo en der er mange skoler der eller der er mange kommuner og der er skoler som bruger en, en en løsning fra Google, og så er der en far i Helsingør for 5-6 øh, år siden der har anlagt sag øh, eller en sag ved øh, Datatilsynet. Datatilsynet, mange tak. Yep. Øhm, og øhm, og den, den, er, den er så kørt i, i lang tid, og nu er vi derhen, hvor, øhm, hvor KL har bedt om at få lavet nogle, nogle lovgivningsændringer. Det var ligesom baggrunden for, at der var det her møde. Den aktuelle sag handler faktisk om noget, som jeg synes er knap så vigtigt som essensen i sagen, men jeg kan lige sige, det, det handlede om nu her aktuelt, det var, at, øh, at Google. Altså folk børnene de bruger de her platforme til at skrive stile og til at dele opgaver og og lave forskellige deres deres skolearbejde. Og det vil sige, de gemmer jo deres tanker og deres indhold, deres holdninger i de her opgaver. Og det, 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 det kan vi måske snakke om bagefter, for det er noget af det jeg synes at er, er måske det væsentlige, og det var mm. også det jeg talte om til mødet. Men det mødet egentlig handlede om, det var at i forbindelse med at de laver det arbejde, så sidder de jo og klikker rundt med en mus på en IT-løsning. Hmm. Og måske klikker de på noget forkert, eller eller at der er et eller andet ved løsningen, som er uhensig, uhensigtsmæssigt i forhold til, hvordan man, man bruger den. De her servicedata kalder de det. Det er jo en form for metadata om brugen af platformen. Dem vil Google gerne bruge til at forbedre platformen med. Og, og det er jo sådan set det lille element af sagen, som denne her rundbordssamtale, som det hedder handlede om. Var det et problem, at de indsamlede de her servicedata eller, altså hvad var pointen? Altså, datatilsynet pointen? har sagt, at det er et problem, fordi der er ikke hjemmel i folkeskoleloven til, at man for skattebetalt øh, skolegang skal være med til at forbedre IT-produkter. Okay. Det var sådan set øh, det, sagen øh, drejede sig om, og det var det, som KL gerne vil have en lovgivningsændring, som man gerne må alligevel. Ja. Fordi så kan de blive ved med at bruge den her platform, som åbenlyst er meget vigtig. Det lyder lidt absurd. Altså, i mine ører, så lyder det som om, at man vil bruge skatteborgernes penge på at forbedre et produkt. Altså, det er sådan det, er, de diskussionen går ud på. Altså, man går, det går ud på, at man vil bruge folkeskoleloven, og man vil bruge det, vi betaler af skat for, at vores børn går i skole, til at forbedre et produkt. Og, og det er så de her service-data, det er det her telemetridata, mm. det er de her data, man siger ja til, når man har en, en Google-konto, og siger, jamen, jeg skal acceptere, eller jeg vil gerne acceptere, at jeg sender de her data til Google. Mm. Og så finder vi hjælp i lovgivningen, der siger, at jamen, det må man ikke, fordi man som skatteborger ikke skal betale for at forbedre Googles produkter. Ja. Og det er så, det er, hvad det er, men så går kommunernes landforening, som repræsenterer skolerne, og siger, kan vi ikke lave en lovændring så vi ligesom kan få det her til at være ok, at vi bruger skatteborgernes penge på at forbedre, forbedre produktet for, ja. for Google. Ja. Det synes jeg er en mærkelig samtale. Altså det synes jeg i grundlæggende en underlig samtale, at man skal lave lovændring, så man kan bruge skatteborgernes penge på at forbedre et produkt. Og ligegyldigt om det er et big tech eller hvad det er, det er bare en absurd samtale i mine ører. Ja, men altså... Øh det er vel ikke så interessant egentlig. Altså det, jeg kan da godt se, at det er måske øhm, absurd, at man skal gøre det, men men øh, at, et, et meget værre, altså der er mange værre aspekter af serien, ja. hvis du spørger mig. Ja, og det er også derfor du endte med at snakke om noget andet. Det, jeg synes bare, at den der, ja, det, det er den der præmis i den der samtale. Jeg synes, der er helt vildt underlig. Det må være en underlig samtale at gå ind til og så skulle prøve at overbevise vores regering om at de skal lave lovændringer for at forbedre et produkt for vores penge. Det forstår jeg slet ikke. Men den der, var, der vi lige lægger. der var ti der var inviteret og de fleste holdt sig til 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 bolden ja og talte om det vi var egentlig var inviteret til og så var der en som ikke gjorde det ja så var især jeg øh, øh, talte mere om om øh, om hvordan det, det var for mig selv at have børn i skole øh, og øh, om øh, udfordringerne ved sådan som man gør det og Problemet med, at man øh, forærer alle de her data til ikke bare de der service data, men de reelle data, mm. som afslører holdninger, politiske synspunkter, tvivl og alt muligt, hvad, hvad børn nu har, øh, at man forærer alle de data til, øh, til Big Tech, og så også et alternativ til, hvordan man kunne gøre det, hvis man var interesseret i at styre bussen selv, så ville man have have mulighed for det. Det var det, jeg synes det var en oplagt chance for mig at, øh, at fortælle politikerne om og hvad fortalte du så sådan ja men så mere konkret ja ja grundigt vil jeg gerne fortælle at der er meget magt i at øh, skrive kode. så hvis, hvis man laver noget kode som andre går rundt med på deres øh, eksempelvis på deres mobiltelefon og, øh, og afvikler. Altså har der er mange folk der går rundt med en tændt mobiltelefon med alle mulige software de egentlig ikke ved helt hvad laver og den ligger måske nede i deres lomme og kan lytte til, hvad der foregår, og ved, hvor de er, og tusind ting. Og dem, der har skrevet de programmer, som de her mennesker afvikler på deres telefon, for eksempel, de har en enorm magt. Så det var ligesom det første, jeg gerne ville have, at de forstod, at dem, der skriver kode, som andre afvikler, de har en enorm magt. Og nu er det så øh, øh, dem, som så skriver det her kode, i det her tilfælde, det er jo så Google, og dem, der afvikler det, det er nogle børn som per definition i forvejen er en del sværere end, øh, sværere end øh, en, en, en Google. Og nu topper man den så op med, at Google skriver det kode, som de her børn skal afvikle. Så det giver en, en, en enorm styrke forhold. Altså ja. forskel. Så det var noget af det, jeg gerne ville have, at de forstod. Så fortalte jeg, at øh, som jeg selv har haft børn i skole og har været lidt forpint af, at de skulle aflevere deres øh, opgaver via de her platforme. Fordi jeg mener, at, at øh, børn har lov til at øh, fejle og måske mene noget kikset. Ja. Øh, børn og unge, øh, de fleste de retter sig jo hen ad vejen, når de bliver ældre og, og kommer måske på bedre tanker, selvom de har syntes et eller andet, der var kikset. Men nu bliver risikert, at vi altså, at vi dømmer dem på baggrund af, af noget, de kommer til at skrive, hvis de øh, skriver en stil om et eller andet kikset emne, al-Qaida eller hvad ved jeg. Så, de, så, risikerer vi, at de bliver måske profileret af ikke bare Google, men også andre, der får fingrene i Googles data, altså udenlandske altså efterretninger eksempelvis. Så der er nogle... Øhm, så vi risikerer ligesom, at vi påfører på mange punkter, på mange forskellige punkter, men det her er et af de punkter, hvor vi risikerer, at vi påfører børn skade, hvis de senere i livet skal have et offentligt embede, eller de skal ud og rejse eller noget. Så kan de som børn og unge have skrevet noget, der, der hindre dem i det. Så man berøver lidt børns frihed til at fejle? Ja, altså ja. I gamle dage, der ville man jo så have lov til at fejle, og så kan det være, at man fik, ikke fordi det lyder særlig, øh, særlig som en særlig god idé, men så kan det være, man fik et, ligesom et, et par på kassen, og så var det glemt. Mm. Eller hvad ved jeg? Ja. Nu bliver det så ikke glemt. Og, og der er nogle øh, ligesom overnational størrelser, der, der husker det. Ja. Og det er et, et problem i sig selv. En overnational størrelse, hvad er, hvad er det i denne mm. her sammenhæng? Ja, men det er jo så altså det kunne så være Google for eksempel. Ja. Som udgangspunkt øh, er det svært at øh, regulere med lovgivning, især med dansk lovgivning, fordi Google ikke er et dansk firma. Ja. Altså, så kommer jeg jo så ind på, hvad, øh, at der faktisk er der et alternativ, for jeg forstår jo godt, hvis man tror der er ikke nogen alternativ, så så bliver det det der, som KL også har, har sagt, at så skal vi tilbage til kridt og kridt og blyant og papir og, og tavle og sådan noget som åbenbart er, som skulle være et problem. Men det er jo ikke engang der, vi står. Man kunne have lavet det på en bedre måde. Og det var så også det, jeg vil gerne ville fortælle. Det er jo ikke sådan, at det enten er, det er det tilbage til det, vi talte om før, at IT det er synonym med Big Tech. Men det, det passer ikke. Så der er alternativer. Man kunne have gjort det på en anden måde. Hmm. Det vil jeg også gerne have, at de skulle vide. Jeg tror, at præmissen om, at, at alt IT er Big Tech, at den er bare så indgroet i os, det er en del af os som samfund og som kommune og som menneske. Mm. Så jeg, jeg tror slet ikke, at folk kan vågne op og se, at der er et alternativ til det. For mange af dem, der lever i dag. Ja, altså Jeg håber, de kan vågne, men de skal selvfølgelig vækkes af nogen. Øh, altså, der skal jo være en anden irriterende onkel, der sidder ved siden af til en familiemiddag, som fortæller dem øh, nogle af de her ting. Ja. For de ved det måske ikke, det er du ret i. Og, og til synligheden ved vores politikere det overhovedet ikke. Eller mange af dem gør i hvert fald ikke. Så ja, det, der er et element af uvidenhed, ja. øh, både his, altså både i befolkningen og andre steder. Hvordan er den der irriterende onkel så, at sidde ved siden af? Har du nogen erfaring med og, Altså, jeg har jo været den der onkel en gang imellem. Øh, jeg kan mærke nu... Jeg kan også, jeg kender det også. Jeg ved det også fra mine børn, som til sidst er blevet trætte af at høre på mig. Men det bliver... Det kan sådan en nevø der til en familie eller en tante eller hvem der nu er, jeg har siddet ved siden af. Hmm. De kan også blive lidt irriteret over at høre, fordi folk vil jo, mange vil gerne bare lukke øjnene for, at øh, de burde gøre noget andet, og det de gør er, er lidt forkert. Mm. Altså, det er nemmere at øh, leve glade i uvidenhed, end at skulle forholde sig til noget, som virker uoverskueligt. Så det kan godt være irriterende. Der er nok nogen, der er glade for det, men, men de fleste synes egentlig bare, de vil bare gerne øh, glemme det igen, og bruge deres øh, it-løsninger på deres telefoner, og Jamen, det er også svært at komme i gang med, hvis man ikke har den fornødne viden. Altså, jeg synes jo også selv, det er svært, og jeg synes også, de virksomheder, jeg er ude i, de, de har ikke sådan helt lyst til at gå den vej, fordi jeg, jeg tror simpelthen, det kræver for meget. Altså, det føles som om, sådan, det er ligesom at, det er for stort et gap mellem det, jeg gør nu til, hvis jeg skulle gå i gang med det og lykkes med det, ligesom at gå i gang med at træne eller et eller andet, et eller andet der på en eller anden måde virker uoverskueligt, men man kunne starte med at tage løbskoen frem og så se, om det hjælp og så tage et skridt ad gangen, ikke? Sådan langsom, så langsomt vågne op. Ja. Men inden vi, inden vi går i gang med det, så vil jeg lige, vi snakker om, at sagen, det var det her, med, at man giver de her service-data. Så siger du så, jamen, jeg begyndte at snakke om de andre ting. Okay. Og der begyndte du at snakke om det her med, hvordan det her med, at børn kan fejle, øh, at det kan blive brugt mod dem senere. Og jeg vil sige, at det er, ikke sådan, det er jo ikke et tænkt eksempel, jeg kan ikke huske, hvad sagen hed, men der har jo tidligere været eksempler på, hvor folk har delt nogle billeder på Messenger, mm. som vis, altså, som, var, øh, som var af venner, men fordi at det var et barn, der var 14, og den, de selv var 15, og det var, at nogen, der øh, havde sex, så mm. blev det delt på, på Messenger. Mm. Det havde jo det resultat af, at de her personer på 15 år, jo netop øh, kom i øh, den overnationales øh, søgelys, mm. hvilket resulterede i, at de senere så skulle til USA for at og læse, så kunne de ikke komme ind, ja. fordi de netop havde en øh, en sag omkring børneporn på sig. Ja, jeg og godt at, huske en anden, Kiksede noget en ni fest eller et eller andet. Lige år, præcis. Så ja, ja. ja, så det er sådan, det er ikke altså man kan godt sidde her og tænke, er det tænkte eksempler, er det virkelig så grædt, at det kan foregå, og det kan foregå. Nu ved jeg godt at det her, det var på messenger og sociale medier, og det andet er, er lidt noget over i en en skole og en kontorpark og sådan der er sådan lidt forskellig. Ved du, altså det er jo det, der også, der, jeg synes, der er interessant her, det er, at for sociale medier gælder noget, og så gælder der noget andet for kontorparker. Altså man kan sige, det man bruger på skolen som en tekstbehandlingsløsning, og mm. det man bruger på skolerne til at være æ, teams, og hvad man nu ellers bruger på skolerne. Så der er sådan lidt en forskel på de to ting, hvilket jeg også synes er interessant. Altså Aha. hvorfor er der det? Ved du det? Så altså for eksempel for at komme på sociale medier, der skal man være, øh, jeg tror det er 15 i dag, ikke? Jo. Um, så der, lovgivningsmæssigt er der en forskel. Øh, fordi man skal, man skal ikke være... Man må gerne være, gå i første klasse og så bruge, bruge Google til, til, sit skolearbejde. Men i praksis tror jeg ikke, der er den store forskel. Altså, der er også eksempler på folk, der har, har gemt ting, de ikke skulle have gemt i deres kontorpakke. Ja. Og så har de, de, har de fået problemer ud af det. Så altså, jeg, jeg kan i hvert fald huske en sag med en, en far, der havde og hvis 365 så havde sådan en business-abonnement, ja. og så har taget nogle, øh, nogle billeder af et nyfødt barn, som han fik problemer ud af. Altså helt almindelige billeder fra Rigshospitalet eller et eller andet af et, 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 et nyfødt barn uden tøj på, som er blevet genkendt som noget øh, nøgent, og så gav han problemer. Så det, det tror jeg, der er masser af eksempler på, at øh, de, det indhold, man stopper i de her platforme, uanset hvem man er, øh, det kan give en problem. Jeg kan ikke forstå hvorfor der er forskel på at en aldersgrænse på 15 i forhold til sociale medier og så en aldersgrænse der går længere ned i brugen af eksempelvis Google. Altså for mig der er hvis man indsamler data. Mm -hmm. Altså hvis man giver til kende at man gerne vil bruge servicen, hvis man giver til kende at man gerne vil dele sin information, man giver samtykke til det. Jeg kan ikke se hvorfor der er en forskel på på de to, fordi begge ting er IT. Så altså, det er begge to IT-løsninger. Ja. Jeg Det vil godt formålet måske er forskelligt. Men på en eller anden måde, så siger vi så, at det er ok, at børn under 15 bruger Google Big Tech, men det er ikke ok, at de bruger Messenger og Facebook Big Tech. Det er IT begge ting. Mm. Så vi skældner simpelthen mellem de to ting, selvom de indsamler de samme information om barnet. Der er selvfølgelig den forskel, at den løsning, man bruger i, til at skrive sin stile med i skolen, den er selvfølgelig ikke sådan afhængighedsskabende, ligesom de andre platforme muligvis er. Det er jo de samme firma, der står bag, og backenden er, er måske noget af det samme. Ja. Men der er selvfølgelig den forskel. Jeg, jeg tror, det er derfor, der er strengere krav til at gå på sociale medier. Det kan godt at du har ret i det, men jeg sidder stadigvæk og tænker, at ja, jeg kende Problematikken er, at børn ikke selv kan tage stilling til, om de vil dele deres information med Big Tech. Mm. Og, og det, det er altså ikke tilladt på sociale medier. De kan gøre det alligevel, det vil jeg godt. Men lige så snart det kommer over i skolen, og de bruger computeren, så er det ok, at de giver Altså, så, så er det ok, at de giver deres information til Big Tech. Ja, jeg synes ja. ikke, det er ok. Men jeg, nej, nej, men er det, er, om, at det er... Det er lovgivningsmæssigt det er ok. Ja, ja, ja. ja, og det er mærkeligt. Nu sidder jeg også selv og arbejder med øh, en e-sportforening, mm -hmm. og der er jo også det her med at spille Fortnite. Og der er jo mange børn, som ikke er øh, 13 eller 15, eller hvad det nu end er. Og Roblox, der er også nogle aldersgrænser på 18, men der sidder jo børn helt ned til 10-11 års alderen, som øh, samtykke for deres forældre kan, kan få lov til de her ting. Jeg har tænkt på, at man kunne bruge Fortnite til at undervise. Ikke? Man kan bruge Roblox til at undervise børn. Altså bruge nogle af de her værktøjer. Og spørgsmålet er, om det går i kategorien af, at det så vil være ulovligt eller lovligt, afhængig af, hvad man giver samtykke til. For det, jeg synes, det kunne være rigtig sjovt, også Minecraft. Altså prøv at bruge nogle af de der værktøjer inde i skolen for at undervise i noget omkring IT. Hvorfor ikke? Jeg ved godt, det er big tech det hele, så, så det er ikke så meget det. Men, men hele den der tankegang om at få det ind i skolen og bruge det for børn, der er under 15, det kunne være sjovt. Mm -hmm. Jeg ved godt, at de også så kommer, jeg kan se på dig der, det er måske ikke der vi skal hen. Der er også andre ting, man kan lave med IT. Ikke? Men jeg, sidder, altså, jeg synes jo et eller andet sted, at jeg kan ikke forstå, hvorfor noget er OK, og hvorfor noget ikke er OK, i forhold til aldersgrænsen. Altså hvem er det, der bestemmer, at det ene er OK, og det andet ikke er OK? Jeg, jeg forstår det simpelthen ikke. Der må være nogle kloge mennesker, der kan forklare, hvorfor det er, at man på den ene side godt må, og på den anden side ikke må. Lige nu er jeg uforstående overfor, hvorfor at Google og Chromebook et eller andet sted får lov til at gøre det, de gør, med mm. børn, der er under 15. Ja, det sådan har jeg det også men, øh, men jeg er ikke nok... Øh, jeg ved ikke noget om lovgivning sådan set. Så, så, jeg ved ikke, jeg forstår det heller ikke. Nej. Hvorfor der er den forskel. Lad os bare øh, parkere den der. Mm. Og det er faktisk også en, en, god måde at parkere det, fordi vi kan alligevel ikke gøre så meget ved det. Altså, vi kan tage ind i Folketinget, og så kan vi sige noget. Men vi, vi kom, altså, KL vil prøve at lave loven om, Nogle vil, vil prøve at lave regulering om. Ja. Og det er jo selvfølgelig også rigtig godt, hvis vi kan gøre det. Men jeg tror også, det er naivt at tro, at at lovgivningen skal passe på os i denne her situation. Det er generelt lidt naivt at tro det. Hvis det kommer til IT i hvert fald, så er de her virksomheder, de er så langt foran, både teknologisk og, og tankemæssigt og, og med hensyn til indsigt og så videre, øh, i forhold til til eksempelvis danske lovgivere, at øh, det vil virkelig være naivt at læne sig tilbage og og, og så bruge øh, løsningerne ufortrødent og så vente på at øh, og stole på, at der er lovgivning, der nok skal hjælpe. Ja. Det vil være helt... Altså det er det, det, man måske er vant til nede i, i Netto eller et eller andet sted, at du, du regner med, at de, de produkter, du køber, der ligger på hylden, de er ligesom certificeret og lever op til nogle krav, og der er, så er der ikke allergener i, eller hvad pokker det kan være. Mm. Men det vil nok være naivt i en IT-sammenhæng, at, at se på det på samme måde. Der bliver man nødt til at tage lidt mere vare på sin egen sikkerhed. Jeg synes et rigtig godt eksempel på det der, det er også, at kunstig intelligens, det blomster i øjeblikket. Ja. Og cirka om to år mm -hmm. kommer der en AI-akt fra EU. Ja, ja, ja. Interessant, ikke? Altså det, det kører der ud af med kunstig ja. intelligens nu, og man er i gang med at lave en lovgivning, som formentlig vil træde i kraft om to år fra nu. Mens to buller er afsted. Fuldstændig. Og, og mens at mange øh, virksomheder og kommuner og så videre, alle mulige Øh, de gør alt hvad de kan for at få lov at bruge de her, eller ikke få lov, men for at komme i gang med at bruge de her løsninger så der er ikke sådan øh, altså i andre sammenhæng, hvis man har behov for en eller anden løsning, så starter det jo med et behov, et ønske og så tænker man lidt over det og så, og så skriver man en øh, kravspecifikation, og så beder man nogen om at levere det det man har tænkt sig, at man skal have men i de her sammenhæng, der, er det lidt, der foregår det sådan på den omvendte måde, der kommer nogen og siger, at vi har vi har den her løsning, den skal du have. Mm. Og det stiller jo, øhm, altså det, det skævfrider hele, hele, hvad skal vi sige, altså den måde, man forbruger de her løsninger på. Mm. Øh, og dem, der laver løsninger, de er jo mange år foran. Også, også foran den fantasi, forbrugerne har om, hvordan løsningerne virker. Jeg synes, kunstig intelligens er lige præcis et godt eksempel på, at her der er noget, som vi har fundet på, at du skal bruge. Mm -hmm. Find selv ud af, hvad du skal bruge det til. Ja, ja. Og jeg kan ikke sådan helt se, hvad der ellers er af produkter, lige præcis på det der. Fordi der har altid været sådan, at jeg har brug for et eller andet, og så er produktet blevet opfundet. Men her der er det sådan, at det er der. Nu udvikler vi det, og så giver vi af det. Brug det, og så find selv ud af, hvad I skal bruge det til. Men hvad kan vi i virkeligheden bruge det til? Altså jeg er ikke sådan blæst helt bagover. Jeg har set andre ting, hvor der kom noget der var hypet og var spændende og sådan noget. Det kommer ikke så meget an på om man vil. Altså det kommer det kommer mest an på hvem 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 har magten til at styre de her løsninger. Er det mig der der siger, at jeg har brug for den her løsning, så køber jeg en en server og og driver et eller andet på der kan hjælpe mig. Det er helt super, og så øh, er det helt fint at det hedder AI og og et eller andet. Det det generer mig ikke. Men hvis det er men hvis det er nogle løsninger, hvor man, ligesom Chromebook, eller hvad hedder det? Undskyld, ligesom Google's backend til skoler og øh, BigTech-skyløsninger. Øh, hvis det er noget, man, man øh, får nogle andre til at drive, eller nogle andre kommer der og siger, at vi vil gerne drive det her, mm. øh, så er det muligvis et, et, et problem. Altså det, det handler om, hvem stiller kravene, og hvem, hvem driver det. Ja. Og hvis det er nogen. Øh, du ikke er sikker på, om du kan have tillid til, så er det måske en lille udfordring. Ja. Jeg synes, at det er problematisk, at den, der udvikler produktet, er den, der stiller kravene. Ja. <laughs> Eller har lavet kravspecifikationen. og ja. så sagt, jamen, du skal have det her, fordi det er det, og man sidder i den anden ende, og man ved ikke bedre, så man siger, jamen, så skal jeg vel have det, mm. fordi du siger det. Ligesom en bankrådgiver, der også prøver at hjælpe dig, ikke? og så får du lige pludselig lånt en masse altså, penge, som du ikke skal bruge til noget. Det, der, er jo masser, der er også masser af reklamer, Altså, mm. det, er jo, det er jo en sindssyg markedsføringsmaskine, der gør opmærksom på, at du skal have det her ikke? Og, ja. nogle, og nogle mekanismer i markedsføring, som på en eller anden måde er lidt ubehagelige, fordi hvis du ikke gør det, så kommer du ikke med på vognen. Altså, ikke? Ja, ja, og dem præcis. der stiller op og lige pludselig stiller spørgsmålstegn ved det, de, de kommer til at være de irriterende onkler eller dem med mm -hmm. Ikke? Men det vi skal snakke om, det er at det giver meget god, Vi har jo gjort det i mange år. Det giver meget god mening, når vi har noget højteknologisk at trække på det udefra. Ja. Altså, hvis vi, ikke, hvis vi har et behov, og vi ikke ja. selv kan udvikle ja. det, Præcis. så giver det super god mening at lave en aftale med nogen. Men så er det fordi, du selv har et behov, hvor du har brug for noget virkelig high-tech. Så, så giver det mening at gå ud og købe det et andet sted, fordi du ikke selv har ressourcerne til at udvikle det. Men pointen er jo i det her, at det er jo ikke højteknologisk, det vi bruger. At nogle af tingene er jo, og nogle af de ting, Google kan, er jo øh, i høj grad øh, højteknologisk. På mange punkter er de selvfølgelig måske 20 år foran øh, os andre. Ja. Men, men lige præcis de løsninger, og det, er det du siger også er en af mine, øh, mine pointer fra det der rundbordssamtale, at, at lige præcis den her løsning, vi taler om nu, den er ikke særlig højteknologisk. Der er ingen grund til at importere noget. At denne her, øh, den, er ikke så, den er ikke så svær at lave, så vi behøver at importere den og afgive, altså både betale for den, men også afgive al den magt og viden, øh, der ligger i at bruge denne her løsning. Øhm, altså det er jo strengt taget en fildelingstjeneste, og sådan en, en officepakke i øh, i øh, en browser, der findes øh, gratis produkter, som virker super fint og som er nemme at drive. Mm. Så, så øh, du har nemlig helt ret, hvis det var fordi, at det var noget, vi ikke kunne lave selv, og vi havde behov for det. Men så giver det mening, ligesom jamen, man importerer andre varer fra udlandet, fordi man ikke selv kan lave dem, så giver det super fin mening. Men det er ikke tilfældet her. Mm. Vi kan godt selv lave det? Vi kan sagtens selv lave det. Nu siger du sagtens. Altså, det siger du til en håndværker, der har tommelfingrene par en to til højre. ikke? Der har to tommelfingre til højre. Mm. Så det kan man jo ikke sagtens. Det er jo, sådan, en, det er jo også en håndværker-ting. Du kan da bare lige. Ikke? Og nu er du jo IT-håndværker. Og så siger du, du kan jo bare lige. Men det er jo ikke... Altså, prøv lige at overbevise mig om, at det kan vi sagtens. Og det er bare lige at lave det? Altså, selvfølgelig skal der investeres i det, og der skal købes nogle server, og der skal øh, uddannes nogle supporter, og, og sådan noget. Det er jo ikke fordi, at, at, øh, det er jo ikke fordi, det ikke kræver en, en investering ligesom øh, alle mulige andre ting i den, i den virkelige verden. Mm. Altså alt kræver. Hvis du har en anden fordel, så investerer du i det. Hvis du har en skole, der er øh, uisoleret, og varmen for sig ud, så virker det oplagt, at, og det vil være helt naturligt, det, vil politikere og skoleledere kunne forstå, at så investerer man i en isolering, og så bliver det bedre at drive bagefter. Det er fuldkommen det samme her. Vi har, vi har kompetencerne, løsningerne findes, selvfølgelig skal vi investere i det, men længere er den ikke. Men bliver det ikke forældet hurtigere? Mm -hmm. er, der ikke, er der ikke den udfordring, hvor det er, når du investerer i noget isolering, så holder det jo i flere år. Hvorimod, hvis du in, in, investerer i noget teknologi, mm -hmm. så vil du hurtigt løbe tør for ny, altså regnekraft, du vil løbe tør for performance, du vil mangle alle de nye ting. Eller er det, en, øh, er det bare en historie? Ja, det er noget pjat, tror jeg. Altså selvfølgelig, de her løsninger, altså det, jeg taler om, man kunne gøre, det var, om man kunne lave noget, bruge noget open source, der findes i forvejen. Mm -hmm og som mange er med til at, at udvikle, og som man i fællesskab ligesom øh, forbedrer hen ad vejen. Så, så øh, hvis man gjorde det, brugte sådan nogle løsninger til at drive skole-IT med, for eksempel, så ville man øh, løbende få nye features forærende gratis, kan du sige, fordi nogle andre har lavet det. Hmm. Men man vil også selv kunne sige, og vi har jo et brug for, at der er den her knap, der gør et eller andet. Altså selv bede om nogle nye features, eller og selv betale for selv investere i nogle nye features, som så igen vil komme andre til gode. Ja. Øh, nej, jeg tror ikke, der er noget. Man skal ikke sådan være nervøs for, at der er et eller andet kapløb, vi ikke kan vinde på det punkt. Tværtimod, det kunne, kunne give en masse. Øh, vi kunne jo noget af den magt tilbage, vi har afgivet, så, og samtidig sikkert også på sigt øh, gøre det billigere. Hmm. Hvis, I hvert fald, hvis du regner det hele øh, egnetstykket med, alle de værdifulde data, vi får af og væk. Øh, så kunne vi helt sikkert gøre det billigere. Så vi kan gøre det billigere. Altså, vi kan sikkert gøre det billigere, selvom du ikke regner det ind, vi, vi, selvom du ikke regner, indregner den værdi data om eksempelvis de her skolebørn, selvom du ikke indregner den værdi, vi forærer Big Tech der, så ville du sikkert også kunne gøre det billigere. Hvis du regner det med, kan du helt sikkert. Ja. Ja, okay. Altså nu har du jo arbejdet lidt med open source. Ja, i nogle år. Mm -hmm. Og kan se det smukke i det. Ja, jo. Du er på Bonhack. Mm -hmm. Det er også, det er også økologisk IT. Det er også bygget på open source. Det er mm. folk der deler, det er folk der hjælper. Ja. Og det er det er måske ikke så meget med profit for øje på en altså det er mere en, en menneskelig øh, deling mm -hmm. både af viden og det at hjælpe hinanden. Ja. Er det det altså, er det ikke er det ikke det der er Tobias? Altså, er det ikke dig? Og er det ikke det, du ser i hele det her, som, som er en løsning på Big Tech? Og, altså, vi skal tilbage til noget mere menneskeligt IT. Kan man sige det sådan? Menneskeligt IT, hvor man deler ting? Ja, det kan man godt sige. Altså, selvfølgelig er der jo nogen, der skal betale husleje og lønninger og sådan noget, så det er jo ikke fordi, at man, altså, man kan jo ikke tage økonomien helt, helt ud af, af, alt arbejdet med IT. Og det er jeg slet ikke interesseret i. Jeg er jo ligesom Altså jeg har været selvstændig i rigtig mange år og, og øhm, har, er ansat og sådan set øh, kapitalist, så det er jo det, der går ud på. Men, men derfor kan man jo godt være idealistisk, og derfor kan man jo også godt overveje, hvis nogle andre har lavet noget, som er er, er godt, som man kan dele, og, og man ligesom kan bidrage til den samme løsning. Det er selvfølgelig mm, lidt øh, idealistisk, men... Øh, men det hænger meget godt sammen, når man, når man kender øh, løsningerne og, og kender den måde at øh, tænke på. Er der decideret en business case på at, at tage, det i, tage det hjem igen? Sådan rent økonomisk, rent business -wise virksomhed. Kan de spare penge på at gøre det? Eller er det billigere og nemmere at bruge big tech end at bygge det selv? Altså er der en klokke business Det kommer business case? nok an på, hvem man er. Ja. Hvis man er en lille startup, så forstår jeg faktisk godt, øh, at man kan... Altså, hvis man starter en lille virksomhed med en eller to ansatte, øh, så giver det selvfølgelig super god mening, at man kan hive, øh, hive en færdig løsning ud af væggen, hmm. øh, øh, hvor man skal betale per måned. Og hvis ens øh, satsning fejler, efter et halvt år finder man ud af, at det gik ikke at lave den her malervirksomhed, eller hvad det nu er, man havde, man havde gang i, så har man ikke spildt andet end de måneders betaling, man har lejet løsningen. Hmm det giver selvfølgelig fin mening. Hvis man er en, en, en større øh, BIC, som har tænkt sig at drive sin IT i, i flere år, hvis man er skoler for eksempel, vi forestiller os, at vi driver skoler i Danmark i mange år fremover, og man har sådan en vis øh, øh, størrelse, øh, så kan det helt sikkert svare sig. Hvis man er en større virksomhed, der laver et eller andet andet, kan det helt sikkert også øh, svare sig. Hvis man har konkurrenter i, i udlandet, vil det helt sikkert også kunne svare sig ikke at dele de data med udlandet. Altså, fordi mm. hvis du er en, en forskningsvirksomhed, øh, hvis man var Novo, eller hvis man var Københavns Universitet, eller hvad ved jeg, alle mm. mulige virksomheder, som laver noget, som andre kunne interessere sig for, og som måske er i konkurrence med andre, øh, så er det jo. Ja, altså. Så er det jo ufatteligt dumt at dele de data med andre. Det er jo. Det ville man ikke gøre i gamle dage. Mm. Altså i gamle dage, der ville du have et eller andet, øh, dine papirer i dit eget øh, hængemarbeskab, eller øh, pengeskab, eller hvad det nu var, med dine hemmeligheder, dine forretningshemmeligheder, mm. dine patenter, og, og, du vil ikke... Nu deler vi det med andre, fordi vi bruger andres IT-løsninger, og det er måske... Det er der nogen, der ikke tænker på. Ja, altså jeg kan ikke være med at Jeg tror, det var i nyhederne for nylig, da Novo Nordisk havde indgået et nyt samarbejde med Microsoft, Mm -hmm. Og det er jo det, vi taler ind i her, at at Novo Nordisk på sin vis deler sin information med Microsoft. Ja, det er der jo mange virksomheder, der gør. Flere og flere. Og de holder en endda møder øh, på Teams, hvor de også deler øh, viden med Microsoft. Ja. Men, men det, det fungerer jo alligevel. Novo kører jo stadig videre og har deres intellectual property på plads, ikke? Så. Der er ikke nogen andre, der har fået fat i opskriften endnu på, på diabetesmedicin. Nej, ved jeg ikke om. Det er jo svært for dig og mig at vide, hvad det, hvad det har givet af udfordringer, hvad man hvordan det havde set ud, hvis ikke de havde gjort det. Ja. Der er i hvert fald eksempler på øh, øh, fra flyindustrien og andre steder. Øh, eksempler på, at, mh, at nogen har udnyttet den viden, de har fået via IT-løsninger, til at vinde ordre. Nå, jeg, hvad, hvad, prøv lige at fortælle det eksempel der, det kender jeg ikke. Altså der er en gammel, der er flere sager med sådan noget, men der er en gammel kendt sag med øh, Boeing og Airbus, hvor, hvor Boeing øh, kunne give en, øh, en pris, der var lige under Airbusses øh, pris, fordi man, hvis nok, altså det er før, at der var, det er, det er fra en tid, hvor man gjorde det på en anden måde, hvor det ikke var cloud, der skulle der skulle man ligesom arbejde lidt mere for at forfatte de her data nu mm. nu forærer vi dem jo øh, løbende så nu behøver man nu er anstrengelsen vil være mindre i dag men øh, men øh, der er en, der er flere kendte sager om det det er ja. den jeg lige sådan kan huske ja jeg sidder og tænker på, om det er øh, teoretisk, om det er tænkt eksempel, vi sidder Altså, er det ren teori, vi sidder og snakker om her? Fordi ja, du afgiver dine data til Microsoft, ja, du giver dem til Google osv., men hele deres forretningsmodel vil jo falde fuldstændig sammen, hvis det var lige pludselig, at det data var landet hos konkurrenten, og de så kunne bruge det til noget. Altså, ja, er det ikke... For mig er det tænkte eksempler, at der måske kunne ske... Altså, jeg, jeg er stadigvæk enig i, at, at du afgiver dine data, at du sender dem osv., ja. men... Det virker som om at hvis Microsoft, Google, hvem der nu end er derude, ud. Øhm, misbrugte det, at de ville være altså de ville være out of business med det samme. Altså det ville være grundlæggende ødelæggende for dem, hvis det skete. Der er nok en grænse for hvor meget man skal udnytte den, øh, den viden man har. Ja. Det det har du tror jeg, du har ret i. Og de, og de får de får noget information, men så i princippet så er de, at de siger, at vi gør det jo kun for at forbedre vores produkt. Så vi betaler, så vi giver dem den her information. Og vi, og vi deler den her information, og så siger de så, jamen vi gør det for at forbedre vores produkt. Så på en eller anden måde, er der stadigvæk en skævhed i magten, om at man betaler dem for, at de skal forbedre deres produkter, og det Men får de lov til. De der data det det er jo uden for min fantasi, at vide, hvad, hvad de, altså alle de ting, det bliver brugt til. Det der med, med at forbedre produkterne, det er jo en lille, ja. relativt ligegyldig ting. Men så er der jo profilering af, man kan, hvis man kender folk, så ved man måske, hvordan, hvad de synes, hvad de vil stemme på, man kan påvirke dem, man kan få dem til at købe produkter og sådan noget. Det er jo så en anden kategori af misbrug af de her data. Mm. Og så er der jo det, at, øh, at der også er, er øh, altså udenlandske efterretning, som også får indsigt i, dem og hvad de bruger dem til. Det, det er jo lidt svært at vide. Det der Boeing uh, Airbus eksempel, det var jo over i den over i den boldgade. Ja, okay. Øh, men øh, men øh, pointen er vel, at, at hvis, vi, hvis vi forærer de her data, så skal vi have tillid til, de, at de ikke bliver misbrugt. På den ene og den anden måde, som det er svært at forudse, hvordan det kunne blive misbrugt. Ja. Hvis vi øh, ikke forærer dem, så er vi fri for at skulle overveje, om vi skal have tillid. Mm. Altså, så, så, øh, så er det lidt nemmere, synes jeg. Så i stedet for at have tillid til Big Tech, mm -hmm. så tage magten tilbage og skære hvad kan man sige, bekymring over ved at fjerne forbindelsen til Big Tech og, og bygge sit eget, så behøver man slet ikke at have den bekymring. Ja, det var det, jeg synes, man, man burde gøre. Fordi jeg, jeg kan kun gætte på, og der er nogle ting, vi, vi, vi ved selvfølgelig, det bliver misbrugt på den ene eller den anden tredje måde. Men, men der er andre ting, vi ikke rigtig ved, hvor man bliver nødt til at gætte. Men, men det hele kunne være lige meget, hvis vi øh, driver vores IT-løsninger selv. Mm. Vi vil fjerne mange bekymringer. Ja. Vi vil slet ikke have den her samtale. Sikkert ikke, så kunne det være, at vi skulle snakke om noget andet. Ja. Den her. Vi vil gerne øh, langsomt tage ud på en rejse, hvor vi gør os uafhængige af den overnationale magt. Mm -hmm. Hvis vi gerne vil gøre det, hvordan kommer vi i gang med det? Det er jo derfor, de bliver vrede, de der øh, nevøer og, og tanter, jeg sidder på siden af en gang imellem, fordi det virker lidt uoverskueligt. Og, og hvis man bare får præsenteret en masse udfordringer, og, og ikke kan overskue, hvordan man kommer i gang, så... Øh, så bliver man sådan, øh, så kan man blive lidt frustreret over det. <tryk> Men altså de senere år, når jeg har siddet ved siden af sådan en til en familiefest, så så jeg ligesom startet, ligesom du spørger nu og, og og taget nogle lidt mere nemme løsninger. Altså man kan, man kan installere øh, signal eller signal eller hvad det hedder på sin telefon øh, i stedet for at bruge messenger. Det er nemt og man behøver ikke forstå noget, man behøver ikke at vide hvordan det fungerer. Man kan bare stole på det er en bedre løsning mere sikker, i hvert fald. Og, øhm, og man kan bruge en uh, Tor-browser til at surfe med der, hvor man alligevel ikke har brug for at logge på, men ikke har brug for at være identificeret øh, over for, for den, der driver en anden løsning. Altså hvis, hvis man bare skal lave en, en um, internetsøgning, eller uh, hvad det nu er, mm. finde et eller andet produkt på en hjemmeside, så kan man bruge Tor-browser i stedet for at... Uh, at afsløre, hvem man er. Mm. så det er jo nogle af, de nemme, nogle af de nemme løsninger. Så folk kan jo ligesom lige så stille og roligt gå, gå i gang og tage de nemme skridt først. For jeg forstår godt, at det kan være uoverskueligt. Altså gør alt det, som, som, som jeg og, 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 andre gør. Hvad er det, du har gjort? Som er, som, altså hvor, du vil heller ikke. Er du bare startet fra... Jeg har kun installeret Linux på min telefon til at starte med, eller har du også været over i Android-verdenen og Microsoft-verdenen og sådan okay. langsomt Ja, ja, jeg har jo også startet langsomt. Alle starter jo langsomt. Ja. Jamen, jeg har jo brugt uh, Windows i gamle dage og, og brugt de samme løsninger, som, som alle andre har. Ja. Og uh, så måske i 2010 eller sådan noget, lagde jeg Windows bag mig. Og, Hvad var det for en version i 2010? Ja, altså, jeg var lidt sen til at forlade XP. Så det var XP, hvad min sidste Windows. Ja. Øh, og så gik jeg på det tidspunkt til Ubuntu øh, 10.04. Altså, så der er jo mange. Øh, altså, jeg bruger slet ikke rigtig noget. Jeg render ikke rundt med noget proprietær IT øh, på mig og, og heller ikke på min øh, på min min øh, laptop. Så jeg har øh, for eksempel øh, en, en god idé er at købe en øh, paradoxalt nok en Google telefon mm. og så slette den øh, og installere noget der hedder Graphene OS, som er der er sikkert stadig muligvis udfordringer. Der er sikkert muligvis også udfordringer i selve apparatet. Det kan man jo så... Det er jo lidt svært at gøre noget ved. Ja. Men man kan i det mindste erstatte operativsystemet med, med noget, der er bedre, og som er open source. Mm. Så det kan godt være, at jeg ikke har læst alt kildekoden igennem. Og det har jeg ikke. Men jeg, men jeg regner med, at der er nogen, der har. Og, og hvis der var noget rigtig kritisk i, i de applikationer, jeg bruger, eller det operativsystem, jeg bruger på min telefon, så vil nogen sikkert have, have fundet det. Jeg føler mig mere tryg i hvert fald på den måde. Ja, og det er jo fordi trygheden kommer fra, at der er flere, der bruger det, og man deler information omkring applikationen og sårbarhederne og hvordan det er bygget. Altså det er open source. Så man deler den viden. Så hvis der er nogen, der opdager noget, så er vi tilbage til det gode community. Og så er det det, der bærer det. Ja, forskellen er, at det overhovedet er muligt at opdage noget. Ja. Kan du sige. Fordi hvis, hvis en øh, proprietær applikation så har du ikke nogen mulighed for at se, hvad er det, der sker, når jeg trykker på den her knap? Mm. Hvad bliver der sendt af data, eller hvad det nu kan være? Så, så der føler jeg mig noget mere tryg. Så du føler dig tryg ved det helt åbent? Helt sikkert. Ja, det er ja. også interessant at tænke på, at i stedet for at man føler sig tryg ved, at der er nogen, der passer på en og sørger for, at det er sikkert og et lukket miljø, og de har styr på det og lavet et godt OS, der er sikret fra top til to. Men her der er det helt åbent. Og så sidder man og tænker, det giver tryghed, at det er åbent. Det er ja, også... jeg ved ikke, jeg har svært ved at se den anden måde at se det på. Ja, det, ja. det, det synes jeg. Ja, Men der er ikke noget at skjule. Der er ikke noget at skjule, når man har det der, vel? Så derfor så kan man, man har indsigt i, hvad der foregår på telefonen, man har indsigt i hver eneste knap, der betyder noget, så man, man ved, hvad der foregår i hvert altså, det, det er det tryghed. Det kommer tilbage til den magt, jeg talte om tidligere, at dem, der skriver kode, som andre afvikler, de har en, en stor magt. Og især jo, hvis ikke du har mulighed for at kontrollere, hvad det er for noget kode, de har skrevet, det er der, hvor open source bliver, bliver interessant. Så det, at man ved, at hvad, hvad der sker med koden, det giver tryghed? Ja. ja. Jamen, det er rigtigt. Jo mere viden man har, jo mere tryg kan man også blive. At ja, det der, at man ikke ved, hvad er det proprietære, det black boxen, mm. er blackboxen, hvad der foregår inde i den, ikke? Ja. Det sorte værelse, man ikke tør at gå ind i. Her, der er det hele oplyst, man kan se det hele. Ja. Så er det bare at om man kan håndtere det. Nå Ja. ja. Jeg har ikke hverken tid eller evner til at læse alt det kode igennem og forstå det hele. Det er ikke det, der er pointen, for det, det er der ingen, der vil have tid til. Men der er et stort community af folk, som er med til at udvikle løsningerne og som ikke har nogen fælles interesse. Det er ikke sådan, at, at der sidder et, et kæmpe firma, som skal tjene penge på det her og for hvem fristelsen er enormt stor, for at hvis vi lige kunne vide det her, hvis vi lige kunne gøre det her, når vi har en milliard brugere, der går rundt med vores kode, men der sidder altså nogle mennesker spredt ud over hele jordkloden, som ikke har nogen fælles økonomiske interesser, andet end de har en interesse i, at her, den her applikation bliver, bliver god. Og de kigger hinandens kode igennem. Hvis der var nogen, der prøvede at skjule noget øh, ufint i det, så ville det formentlig blive opdaget. Hmm. Det er det, der gør, at man kan være tryg. Det er det smukke ved open source. Ja, det er jo er fælles ja. forståelse for, at vi ved det bedste med den kode, der bliver lavet, og mm. den måde, vi bruger det på. Ja. Og det kan vi ikke være helt sikre på med Big Tech. Det kan vi slet ikke være sikre på. Tværtimod, hvis man kigger sådan historisk på det, så kan vi være ret sikre på, at der er, at dem, der driver, dem, der bruger milliarder på at udvikle de her løsninger, de har en anden egen interesse, som er anderledes end din interesse. Mm. Og det, det, er den egen interesse, som gør, at, at, vi kan være sikre på, at det kommer, ikke noget, det kommer ikke kun dig til gode. Det kan godt være, at du kan finde, hvis du installerer Google Navigation, at du så kan komme, du kan komme nemt frem fra A til B, men du, men du afgiver en masse øh, viden samtidig. Mm. Og alle de her løsninger, øh, det kan være, at de er mindre sexede og mindre tivlige effekter og sådan i nogle af de her løsninger, man kan få, men man kan få de samme ting som open source. Så jeg har for eksempel navigation på min telefon, som jeg er super godt tilfreds med, og som, som, ikke afslører over for nogen, hvor jeg er på vej hen. Det virker nok ikke lige så godt. Det virker ikke lige så godt som, som hvad hedder det, Googles, uh, Google Maps. Hmm. Men det virker godt nok. Det virker måske ikke helt lige så godt. Det er lige så fancy og ikke lige så tivoli, sagde du. tivoli funktioner. Altså, det er jo fest og ballade, tænker jeg, med nogle farver, der blinker og gør det sjovt. Det er ikke så, det er ikke så men det er, det er måske bare det, du har brug for, eller det, vi har brug for. Ikke? Ja, jeg har ikke brug for at kigge på min telefon hele tiden. Jeg har brug for, et, for den som et værktøj, hvis jeg skal finde en adresse. Da jeg skulle herhen i dag, ja. så jeg taster din adresse ind, og så er jeg fundet frem. Og det, det, så er jeg ligesom blevet færdig med, med at bruge telefonen, så jeg lagt ned i lommen igen. Det er det, man skal bruge den til, når ja. man skal finde vej. Ja. Den skal ikke ligesom fastholde mig og... Og der skal ikke være nogen, der har lavet koden, der har en egen interesse i, at jeg kigger på den flere minutter, end jeg har behov for. Det er jo det, jeg egentlig måske mente. Ja, jeg er på en eller anden måde lidt rolig over at sige, at jeg kan bare nøjes med det her IT, for det er godt nok til det, jeg skal. Og så ligger der et bjerg af unødvendige ting. I gamle dage, der sagde man, når man købte noget IT-udstyr, jeg tror, at... Øh, nej, man siger det stadigvæk, tror jeg. Du køber noget IT-udstyr, det kan 100%, du bruger 20% af det. Mm. Og sådan tror jeg også, det er i dag. Jeg tror simpelthen, at, at kunstig intelligens, der tror jeg, det er helt, helt vanvittigt, der tror jeg, du får det, og du kan, du bruger det til 1% af, hvad det, altså du kan slet ikke finde ud af, hvad du skal bruge det til. Så det er sådan, det, det hele det der stressmoment, kunstig intelligens, kunstig intelligens. Big tech, big tech, ud af den eller anden vej, altså, er sted, gør alle de her fancy ting. Det kan blinke, det kan alt muligt. Du bliver nødt til at tage det frem for at finde ud af, hvad det kan. Mega stressende. Vi yeah. kommer over, vi kommer over i den anden dur. Hvad kan vi bruge IT til? For at egentlig bare eksistere i hverdagen på en lidt mere rolig måde. Vi kan bruge det til præcis til det, som der er nødvendigt for os. Præcis. Altså, vi har øhm, et eller andet behov, og, og, kan stille nogle krav, og så kan, vi, så kan vi enten finde en løsning, der findes, der findes i forvejen, og som passer til, til, det behov, eller vi kan få tilpasset en løsning, eller udvikle en løsning. Det er ligesom, ligesom i alle andre sammenhænge. Hvis du har behov for et hus, det skal være så og så højt, så får man bygget det hus. Altså inden for, for huse og andre ting, der er det jo ikke sådan, at man ligesom får en cloud-løsning, hvor, man har, hvor huset bare er, som det er, så må man leve med det. Mm. Du ret i. Vi sidder med en IT-verden, hvor Big Tech er proprietær, vi aner ikke, hvad der foregår derinde. Det kan godt virke helt afmagt. Altså, du føler dig helt apatisk og ikke ved, hvad du skal gøre. Ja. Men der er en mulighed for at gøre noget. Så sådan her til sidst for dem, der nu lytter med, hvad er det så, det gode råd til dem er, hvis det er, at man måske godt lige vil lidt ned i tempo og væk fra det ræs der... Og hvad vi selv kan gøre. Hvad kan vi selv gøre inden for vores egen kontrolsfære? Altså generelt selv tænker jeg, at hvis man har nogle børn, så er det måske meget godt at prøve at, øh, at vide, hvad de øh, i det hele taget, ligesom at vide, hvad de øh, laver, og hvilke løsninger de, de bruger. Og, og jeg tænker heller ikke, at det er noget problem, at, øh, at stille nogle krav til, hvad de, hvad de må. Det er mit indtryk, der er mange, der ligesom er sådan lidt øh, afmægtige, som du siger, at de ligesom bare siger, nå, men... Øh, jeg forstår ikke den her IT-verden, og mit barn forstår det bedre, det og det er nok okay. Og så lader de bare toget køre på fuld knald. Altså mine børn har nok synes, det var irriterende, at jeg har stillet krav. De har brugt Linux på deres PC, og de har brugt øh, Graphene OS eller noget tilsvarende på deres øh, telefon. Og ligesom, fordi jeg gerne har ville, ville beskytte dem en lille smule, ligesom, ligesom man øh, beskytter, altså ligesom man også siger til sit barn, du skal nok ikke drikke en guldøl, hvad med en appelsinvand? eller et eller andet. Det er lidt det samme. Hmm. Det synes jeg, at det er fair nok, at forældre ligesom prøver at beskytte deres børn på den måde. Så det kunne, man, det kunne man gøre. Og så generelt tænker jeg, at det er det, man bliver nødt til at gøre, så man bliver nødt til selv at passe på sin egen sikkerhed. Som sagt, som vi sagde tidligere, man kan ikke læne sig tilbage. Det vil være naivt at tro, at der er nogle lovgiver, der kan hjælpe en i den sammenhæng. Det, det kan de selvfølgelig også, men, men det er ligesom nogle år. Det kommer nogle år bagefter. Mange år. Mange år, ja. Kunstig intelligens er lovgivningen om to år. Ja, så, og det har kørt et stykke tid allerede. Noget afslutningsvis, vi skal huske at sige? En god point det er, at der er de her nemme løsninger, man kan starte med. Man behøver ikke at kunne overskue det hele, men bare man ligesom har en anden retning, der sigter mod noget andet, end bare læne sig tilbage og lade Big Tech køre afsted. Så tænker jeg, så skal vi nok havne et nogenlunde sted, så man kunne starte med, som sagt, signal som messenger-applikation og at bruge to, og måske hvis man har en gammel Windows-computer liggende i en skuffe, en gammel ThinkPad eller et eller andet, så prøver at installere Linux på den og se, hvor nemt hvor nemt og godt det er, og hvor meget man kan mærke, at man ligesom selv pludselig bestemmer. Man er ikke så længere en klient til nogens sky, men man har faktisk en, sin egen computer, man kan bestemme over. Det er en super sjov og fin oplevelse. Hvis man er til, til Windows. Så er det et godt råd. Ja. Gå hjem og installere noget IT. Tak fordi du kom til. Vi ses derude.